ممكن المركبة فين؟ Næsten 2.000 soldater er samlet i Oksbøl, hvor tre enheder øver på samme tid. Den største danske øvelse i 10 år afspejler den nye realitet for hæren. De bornholmske spejdere og NAF-14 er Danmarks bidrag til NATO's udrykningsstyrke. Reaktionsstyrkekampgruppen er det nye nationale beredskab, som skal være klar til udsendelse overalt på kloden. Og endelig så er ISAF-17 det næste hold i Afghanistan. Der er ingen tvivl om, at prioriteten ligger hos ISAF-17, som er vores bidrag, der går til Afghanistan. Og de første roterer ud allerede den 29. januar. Så fokus er helt entydigt på at få bragt dem op på det rigtige uddannelsessted, så de er klar til at overtage opgaven her. Jeg synes, vi har en god fokus sammen med 1. Brigade. Og samtidig så passer det meget godt overens med det billede, vi ser nede i Afghanistan, at der skal vi støtte nogle allierede. Der skal vi støtte englænderne primært, dem vi arbejder sammen med, men også amerikanerne. Og der giver de her to spillere, der er hernede, de giver faktisk meget godt billede af, at vi skal indgå i samarbejde med dem. Danmarks bidrag i Afghanistan bliver mindre og mindre. ISAF hold 17 består af omkring 200 soldater, og bliver efter de forløbige planer det næst sidste hold, som vi sender til Helmand. Altså for ISAF 17's vedkommende, der er det jo helt entydigt at få de seneste erfaringer overdraget og bibragt til de øvelsesdager, som går til Afghanistan her 14 dage. Og der har vi jo et hold, der lige er kommet hjem her, hold 15, som kom hjem i august, som jo har de mest friske erfaringer, som de kan bidrage med. Og de agerer mentorer og spiller de momenter ind, som de selv har været udsat for. Der er ingen tvivl om, at den kompleksitet, som 1. Brigade de kan stille op her med den kontrolorganisation, der er hernede fra hold 15, som jo kommer med de seneste erfaringer, det giver os et rigtig godt billede af, hvad det er, vi skal ned og løse. Og måske nogle gange mere, end vi kommer til, fordi det skal jo selvfølgelig gå hurtigt i den her øvelsesperiode. Men selve kompleksiteten er rigtig god, fordi det sætter mine folk ud i nogle situationer, hvor vi kan se, at kan de ting, de skal. Vi har to kritte såret. Den ene kan ikke mærke sin ben. En vejsidebombe har ramt et dansk køretøj. For at nå frem til de sårede, så er soldaterne i de efterfølgende biler nødt til at undersøge, om der er flere bomber på vejen. Mentorerne fra ISAF 15 er dem i gule og orange veste. Sikring tager tid, og tiden er vigtig, når hårdt sårede soldater skal hjælpes hurtigst muligt til et felthospital. Det ved fjenden, som forstyrrer evakueringen ved at angribe kolonnen. På et mere fredeligt sted i Oksbøl-terrænet på Børsmose skole holder reaktionsstyrkekampgruppens hovedkvarter til. Fra en bakketop sender styrken et ubemandet Puma-fly i luften. I øjeblikket bruger vi det til at skabe et billede af det område, hvor vi er i. Så sender vi dem ud, hvor soldaterne måske ikke går ud eller sådan noget. Fordi de kan flyve højt og stort set lydløs og give os et billede af, hvordan det ser ud derude. Og så ud fra de billeder og informationer, vi får tilbage, så kan vi så tilrettelægge operationerne, så vi har et bedre grundlag for det. Pumaen holder øje med oprørslejre fra luften, mens reaktionsstyrkekampgruppens kraftigste våben, leopardkampvognene, holder et vågent øje fra nærliggende stillinger. Jamen på den her øvelse forsøger brigaden at øve os i både stabiliseringsoperationer, altså hvor vi går ind og hjælper nogle lokale sikkerhedsstyrker med at håndtere situationen, men også hvor vi skal gå ind kinetisk, altså med rå vold og slå ihjel, når der er fjender, og der er behov for det. Jeg er inde i et landområde, hvor vi skal ind og understøtte et samfund, der er relativt velfungerende med et relativt velfungerende militær og politistyrker efter lokale forhold, og skal så ind og have den her venlige attitude og så håndtere de opståede situationer, der gør, at vi får udfordret både lokale og selv i samarbejdet i at stabilisere samfundet her også. Den største udfordring er nok, at vi skal kunne det hele. Og samtidig med det, for at kunne det, når vi ikke har længere tid til at forberede det hele, så skal vi jo sænke barren lidt, og det er vi ikke helt vilde med.